Har du nogensinde tænkt over det helt almindelige kabel, der løber inde i væggen? Altså, det meste af tiden er det jo fuldstændig harmløst. Men hvad nu, hvis det pludselig kunne forvandle sig til en tikkende brandbombe? Det lyder måske lidt voldsomt, men det er præcis den risiko, vi skal have styr på i dag. Og det gør vi ved at tale om den mindste kortslutningsstrøm, eller som vi kalder den, IK-mine. Så lad mig lige starte med et spørgsmål til dig. Hvad tror du egentlig er farligst? En kæmpestor kortslutning med røg og brag, eller en lille, lidt mere diskret en af slagsen? Ja, umiddelbart vil man jo pege på den store, ikke? Men den virkelig lumske fare, den gemmer sig faktisk ofte i den lille. Og hvorfor så det? Jo, fordi en kortslutning, der ikke er kraftig nok, den risikerer slet ikke at få sikringen til at reagere hurtigt nok. Og en sikring, der tøver, ja, den er altså næsten værre end slet ingen sikring. Okay, her er køreplanen for at få helt styr på det her med Eagles-missen. Først, hvorfor det overhovedet er så pokkers vigtigt. Så dykker vi ned i smeltesikringer og den berømte 5-sekunders regel. Bagefter tager vi fat på automatsikringer og deres 2 mekanismer, og så knækker vi koden til forskellen på B og C-karakteristik. Og til allersidst så tager vi det hele fra teori og ud i den virkelige verden. Godt, lad os starte med det helt fundamentale. Hvorfor er det her så vigtigt? Jamen, i sidste ende handler det om den mest basale tillid, vi kan have til en installation, nemlig at vores beskyttelsesudstyr rent faktisk gør sit job, når det for alvor gælder. Og det her, det er altså ikke bare en god idé eller en venlig anbefaling. Nej, det er et benhårdt krav, som er mejslet i sten i standarder som DS/HD 6346-serien. At have styr på det her er simpelthen selve fundamentet for enhver sikker installation. Der er ingen vej udenom. Så hvad er den her etskemine helt præcist? Prøv lige at forestille dig det værst tænkelige sted for en fejl. En kortslutning allerlængst ude for enden af det længste kabel i din installation. Der er modstanden i ledningerne jo størst, og derfor bliver kortslutningsstrømmen mindst. Og lige præcis den strøm, den allersvageste, den skal stadig have muskler nok til at råbe sikringen op og sige, slå fra nu. For hvad sker der, hvis sikringen tøver? Hvis strømmen er lige akkurat for svag til at udløse det med det samme. Tja, så bliver strømmen jo bare ved med at løbe, og kablet det forvandles langsomt til en glødende kogeplade inde i væggen. Og det betyder kun én ting, en kæmpe overhængende brandfare. Og det er lige præcis det, vi for enhver pris skal undgå. Okay, lad os se på, hvordan vi sikrer os. Vi starter med den gode, gamle klassiker, smeltesikringen. Her er kravet heldigvis dejligt lige til. Standarden er helt krystalklar her, ved den mindste kortslutningsstrøm, vi kan forvente, altså vores IK-min, der skal sikringen brænde over på maksimalt 5 sekunder, ikke 1 sekund mere. Men hvordan finder vi så lige ud af præcis, hvor meget strøm, der skal til for at klare det? Svaret, det finder vi lige her, i producentens smeltetidskurve. Og ja, jeg ved godt, det måske ligner et virvar af underlige streger, men bare rolig. Det her er faktisk vores skattekort til det helt præcise svar, og jeg skal vise dig præcis, hvordan man læser det. Se her, hvor simpelt det egentlig er. Vi finder de 5 sekunder på tidsaksen, den lodrette. Så går vi vandret ind, indtil vi rammer kurven for den sikring, vi nu bruger. Lad os sige, det er en 16 ampere. Og for det punkt, hvor vi rammer kurven, går vi lodret ned og aflæser strømmen. Og bum, det tal, vi lander på, det er vores magiske grænse. Ikke sværere end det. Og her har vi så resultaterne, hvis vi aflæser kurven. For en 10 ampere sikring, der skal vores IK-min ude i installationen være over 38 ampere. For en 13'er over 42, og for den 16 ampere sikring, vi lige kiggede på, skal den være over 49 ampere. Det vil altså sige, at din mindste kortslutningsstrøm skal være højere end de her værdier. Godt, så videre til de mere moderne automatsikringer. De er lidt mere sofistikerede. Man kan faktisk sige, at de har en slags dobbelt personlighed, for de har 2 helt forskellige måder at slå fra på. Her kan vi se automatsikringens dobbeltliv. Den lange, buede del af kurven, det er dens tålmodige side. Det er den termiske udløser, som tager sig af små overbelastninger over længere tid. Men den stejle, lodrette del, det er dens lynhurtige refleks. Det er magnetudløseren, som er bygget til at stoppe en kortslutning på et splitsekund. Og når vi taler om kortslutning, så lad os lige slå det fast med 7 tommer søm. Det er kun og udelukkende magnetudløseren, der er hurtig nok til at redde os. Den termiske del er ligesom brandvagten, der opdager, at der er røg. Men magnetudløseren, det er supersprinteren, der slukker ilden, før den overhovedet får fat. Så for automatsikringer, der bliver tommelfingerreglen faktisk endnu simplere.
Din inox-min skal simpelthen bare være stor nok til at vække den her supersprinter. Eller sagt på en anden måde, den skal ligge på højre side af den lodrette streg i karakteristikken. Men det er her, det for alvor bliver interessant, for ikke alle automatsikringer er skabt ens. Nu skal vi nemlig se på en helt afgørende forskel, som har enorm betydning for vores installationer. Forskellen mellem en B- og en C-karakteristik. Her har vi dem side om side. Prøv lige at fokusere på den lodrette linje, altså magnetudløseren. På B-karakteristikken her til venstre, der starter den meget, meget tidligere ved en lavere strøm, end den gør på C-karakteristikken til højre. Og hvad betyder det så helt konkret for os? Jamen det betyder alt. En B-sikring kræver 3-5 gange sin mærkestrøm for at koble magnetisk ud. For en 13 ampere sikring er det altså mindst 65 ampere. Men en C-sikring, den er mere hårdhudet. Den kræver 5-10 gange. Og for den præcis samme 13 ampere sikring, så betyder det pludselig, at vi skal have mindst 130 ampere. Det er en fordobling af kravet til din installation. Det er en kæmpe, kæmpe forskel, og det er derfor valget mellem B og C ikke bare en lille detalje, det er fuldstændig altafgørende. Hvorfor er der så den store forskel? Tja, tænk på B-sikringen som en meget følsom vagt i et bibliotek, der reagerer på det mindste lille host. Den er perfekt til almindelige boliger med lys og stikkontakter. C-sikringen derimod, den er mere som en dørmand på en byggeplads. Den er vant til, at der er larm fra motorer og maskiner, der starter op, og den reagerer kun, når der er virkelig fare på færde. Godt. Nok om teori af grafer for nu. Lad os prøve at forbinde det hele til den virkelige verden. Hvordan bruger vi alt det her til rent faktisk at tjekke en rigtig installation? Okay, lad os lige følge logikken her. Forestil dig, at vi har en C10-sikring. Vi ved, den har brug for 100 ampere for at koble ud med det samme. Med Ohms lov kan vi så regne ud, hvor meget modstand hele kredsen maksimalt må have. Så regner vi modstanden i vores egne kabler ud og trækker den fra, og det der er tilbage er et krav til forsyningen. Der hvor stærk strøm fra gaden mindst skal være, for at vores sikring kan gøre sit job. Det handler simpelthen om at sikre, at hele kæden er stærk nok fra start til slut. Men altså, beregninger er jo én ting. Som enhver god håndværker ved, så er der kun én ting, der for alvor tæller i sidste ende. En rigtig fysisk måling ude i virkeligheden. Det er lige præcis her, teorien møder den barske virkelighed. Og her er sandhedens time. Instrumentet måler 776 ampere. Hvis vores krav til sikringen nu var, lad os sige, 130 ampere, så er vi jo ikke bare på den sikre side, vi er i en helt anden ligaer. Det her, det er lyden af en sikker installation. Grønt lys hele vejen. Så fra tykke standarder og komplekse kurver til Ohms lov og det rigtige valg af sikring, det hele koger ned til det her ene afgørende spørgsmål. Kan din installation levere strøm nok i det splitsekund, det gælder, til at beskytte sig selv? At kende sin min, det er ikke bare tør teknik. Det er selve fundamentet for elektrisk sikkerhed. Så næste gang du ser en sikring, så spørg ikke kun dig selv, hvad den beskytter. Spørg hellere, om din installation er stærk nok til at beskytte den.